Som teletekniker tilbage i 2007. Du blev ansat i TDC, og der var du indtil, at du blev ramt af en sparerunde. Hvor mange job er der at få inden for dit felt i dag? Der er cirka 0 i København. 0 job at få? Der er 0 job at få. Og hvad med resten af landet? Der er lige smule i Jylland. Okay. Intet på Fyn. Og nu hørte vi jo Claus Hjort Frederiksen sige før, at han har job med. Hvis du vil tage en ufaglært stilling et eller andet sted, så kan du få det efter udsendelsen. Vil du have det? Nej, det vil jeg faktisk ikke. Hvad vil du helst have? Jeg vil have noget inden for mit eget felt. Okay. Jeg mener, at når jeg har brugt 4 år på min uddannelse, så skal jeg også godt bruge den. Alright. Og hvor meget hjælp har du fået fra kommunen? Cirka 0. Hvad vil det sige? Det vil sige, at du skal i aktivering. Det er sådan så også fint nok. Men folk har ikke noget hjælp. Siger, men hvad kan du? Siger, jeg er uddannet til elmotor. Hvad er det for noget? Der er ikke nogen folk, der har lyst til at gå i hjælp. Vi må nødt til at få en hårdkår kerne selv. Så du siger, det har ikke gjort nogen forskel. Hvis du havde stået helt alene med det fra første dag, uden vejledning, uden møder, uden noget som helst, så havde du haft præcis det samme resultat, som du har fået. Det for samme. Nu. Joachim? Det vil der. Jo, men jeg vil sige til Kasper, jeg har fuld respekt for, at man gerne vil arbejde inden for sit fag. Det har jeg virkelig. Men hvis der er jobs i Jylland, så skal man flytte til Jylland. Det må være udgangspunktet. Eller så skal man finde sig et andet job inden for et andet felt. Altså, sådan må det være. Altså, der er ikke længere plads til i det her samfund, at man er kredsen. Og igen, fuld forståelse for, at man gerne vil arbejde med det, som er ens interesse, men man må flytte derhen, hvor jobsene de er. Og der er altså noget, der tyder på, at incitamentstrukturerne i det her land, de er simpelthen ikke gode nok til, at folk har lyst til at flytte derhen, hvor jobsene er, og det dræber dynamikken i det her samfund, og det gør, at vi alle sammen bliver fattigere, og det er vi nødt til at tage fat på. Kasper? Jamen, det kan du godt være, du synes om det. Dog synes jeg ikke, at man skulle flytte til Jylland, bare fordi der er lidt arbejde. Jeg synes, altså, man har familie, man har venner, man har måske andre kontaktpersoner, andre større netværk. Altså inden for sit eget felt. Det ville være dumt at miste sin egen netværk på grund af det, fordi man skulle flytte til Jylland. Jamen, nu er det bare sådan, Kasper, at du er på overførselsindkomst, og du lever af andre folks penge. Og derfor så kan du ikke tillade dig at være kredsen. Så kan du ikke tillade dig at sige, at jeg vil ikke flytte derhen, hvor jobsen er, hvis jeg vil arbejde inden for mit felt. Det er simpelthen en slap holdning. Det... Har du en slap holdning, Kasper? Nej, det synes jeg egentlig ikke, jeg har. Jeg synes bare, at det er forkasteligt. Altså, man skal flytte et sted hen. Altså, det vil jeg samme sige, men der er det eneste job, jeg kan få, det er Tyskland. Så må man flytte til Tyskland.